vi er de fede mand i den anden ende. Vi har lavet på en jingle, som du let kan genkende. Hylbæk og Vestergaard, ja, de sætter sikre 666 begravet på et år. For vi er effektive, respektive, tit og ofte pissestive. Men fanden gør det, for folk er ikke i liv. Når vi først bliver ringet op, så hører vi jammerkodet så. Så er vores kommentar, den gør der ikke så godt. For længere han vil død, og har han noget af værdi. For hvis der er noget, der gør skade, så er det fandme rigeligt. For Hylbæk og Vestergaard, det står der på vores skilt. Begrav dine døde, her bliver det alt for vildt. For vi begraver med stil i en top, tunet sort bil. Vælger du en anden bedemand, er du det bil. Hylbæk og Vestergaard, de gør det aldrig vildt. At der er problemer med containerne, giver de gerne kredit. Men husk nu at betale, lånet du min ven. Eller kommer vi og graver de døde op igen. Så har vi noget kørende. Det tror jeg nok vi har. Det tror jeg nok vi har. Yep. Ja, det kører det her. Jeg regner med, I har busken dernede. Ja, med mig, hun stod lige ned, så lidt op. Kæft, hvor er det dårligt, Hylbæk. Skide fedt. Okay, en gang til.